Det var lidt mere obst. Jeg havde også en der med Lasse, hvor jeg tænkte, Lasse, det kunne jeg ikke. At det var, at vi var blevet fanget, der var sådan en 3-4 hus imellem os, og så kommer der en bil, og jeg er inde i et hus, og Lasse lå hen for at tage kampen op mod dem. Jeg hopper ud, fordi jeg godt hører, at bilen er kommet. Og så bliver Lasse skudt, og så begynder han at sige, Allan, hvorfor skød du dem ikke? Fordi de var bag en væg, jeg skulle først over, ud igennem huset over væggen, for at kunne ramme dem overhovedet. Jeg blev Okay. pisse sur. Så jeg sagde, hey, rolig Lasse. Og så var videoen, okay. Men jeg skal sige, den ene by, I godt kunne lide at lande i. Den har også en der jeg ved ikke hvad, ikke? Man kunne vidteligt være 5 meter fra hinanden, men for at komme hen, så kunne man bare løbe ud og løbe ud af et eller andet lorte hus. Åh, du mener apartments? Okay, nej, ikke apartments.